Bibi, hun har en god kampvægt. Hun er på godt 3 tons og 320 kilo. Så det er rigtig fint. Og hvorfor er det så vigtigt at få rettet her elefant? Jamen, det er vigtigt for os at kende den, den præcise vægt her på elefanterne. Det er det både rent fodringsvægt. Det er fantastisk. Så nu er svinger vægten på 20 kilo på displayet der. Den er sat sådan, at vi kan ramme elefanten med ret.